også være 100 år siden, jeg tjekkede snappen. Inden for Ludvig. Frederikke Lesyv, dit hoved bliver kappet af, hvis du ikke kan lide det demokrati. Oui. Jeg var i 100 år siden, jeg ikke tjekkede den. Hvad sker der i Slesvig? Warum tut der Dennis Königs nicht? Wir wollen Demokratie haben. Verdammt, verdammt, verdammt. Okay, det kunne også ske, at man skulle overveje det. Det kunne også være, at jeg lige skulle se, hvordan den ligger i forhold til demokrati, der er. Det lyder sgu egentlig. Nå, hvad siger de så? Nå. Ej, er det også for pøblen? Så, ikke for ikke for venner. Nå, ny lovlighed for Mikkel lave. Okay, det vil hellere se, hvordan det ser ud. Vi skal lige tilføje til her. Yes. Så må de sgu. Så er vi også gået på kompromis her. Ja, men så er det ordnet. Så siger vi det. Nå, så er det vel også tid til at have lidt fokus på mig igen. Mig og mine penge. Henri, vi har talt om det navn før. Du, ungdommen nu om dage. Ja, Gud bevarer mig.